Hej sammen, jeg er Andreas Kjem Nielsen, og i dag skal vi spille GTA. Og I ved alle sammen godt, at der er kommet en ny opdatering. Så spiller jeg lige en af missionerne. Jeg zoomer lige lidt ind. Så spiller jeg bare lige en af missionerne. Og altså en af de nye missioner. Og hvorfor skal man ikke spille en af de nye missioner? Til en opdatering. Der er ikke lavet det så mange. Altså prøv at skrive ned i kommentarerne, hvis at I synes, der er mange af de der, hvad det hedder, underground nogen. Kan ikke huske. Nej, jeg skal ikke quit. De der, ja, de der bunker. Hvorfor? Mange kan det. Han vil gerne have fulgt ham her. Allerede 1 minut på spild. Ja, det er godt nok dejligt. Altså ikke helt 1 minut. Han vil gerne have... Okay, så inviterer jeg... Okay, ja, så inviterer jeg slet ikke nogen af mine venner til der. Altså ikke... Patrick og Lukas, brugerne af dem kan jeg sådan set ikke spørge mig. Kan jeg se den her controller? Kan jeg se den? Den ligner ikke en Xbox-controller, vel? Den ligner en PlayStation 4-controller. Og en Xbox, den har sådan, hvor at, der er sådan en lige der, og så er den heroppe et eller andet sted den anden. Og det synes jeg er skidesvært. Jamen, jeg har også set sådan, hvor det er bare sådan her. Oh. Yep. Ready to play. Vi klapper bare, hvis nu er det... Se efter, om de kan gøre det. Vi giver... Hvis nu at vi vinder det hele, altså hvor at det er også sådan noget der. Hvis det kommer til at ske. Lige der. Lige præcis. Det er min mand, som er lige der. Jeg kan ikke se det. Vi ved alle sammen godt hans ansigt, ikke? Jeg tror nok. Jeg tror, hvis det larmer lidt for meget. Kan I høre mig? Jeg råber, fordi at om at I kunne høre mig. 1, 2, 3, nu! Hvorfor åbner den ikke? Find der en af dem. Okay, jeg tror, vi ser nu. Allerede en, der er død. Hvor flot kan det lige være? En af dem. Ej, de er seje, sådan lige nu. Lad os prøve at se efter, om der er nogle andre. Og der er en herovre. Nej, du er ikke det, som der var meningen. Det er ikke vi som Josh Cross. Mener du ikke? Nå ja, jeg har glemt en ting. Hvis I gider gerne at se nogle sjove videoer om mig, eller ved mig, ja, om mig også, lige meget, så kan I bare, jeg skriver, altså sådan noget, som det hedder sjove videoer. Som jeg laver. I kan bare... jeg skriver en kommentar nede i den. Jeg skriver en kommentar. Ja, til en video. Så skriver jeg sikkert bare... Hvis I gider gerne have, at der skal være videoer, som det hedder... Sjove videoer. Så... så kan I bare... så skriver jeg...
Jeg skriver først, like den her kommentar, hvis at jeg skal lave sjove videoer. Og så, måske liker den, måske liker den ikke. Dislike, det er for, hvis I disliker det, det er fordi, at I synes ikke, at jeg skal det. Men like, det er for, at I gider gerne at have. I må både dislike den og like den. Jeg er ligeglad. Jeg bare tænkt på det sådan lige siden mandags. Ja. Jeg kører bare rundt. Åh, shit, der er en. Der er en. Shit. Yay, en ven. Så står alle og tænker bare, Andreas, du har ikke en ven. Jo, jeg har venner. Åh, nej. Jo, jeg har venner. Mange venner. Men jeg kan bare ikke sige det. Ej, jeg har mange venner. Jeg ved bare ikke, hvor mange. Nogle gange kender jeg ikke navnet på dem. Ja, yeah, det er min mand. Sæt. Borg. Sæt. Jeg hader ham, men det er ikke min mand mere. Det er slet ikke min mand mere. Det er simpelthen ikke. Det er ikke min mand mere. Browcamp, det er min mand. Ja, yeah, han kan gøre det. Ja. Yeah. Hvornår dør det? Jeg ved ikke engang, hvad jeg skal kalde den her video. Springer i luften. Er det en idé? Ja, lyder det godt? Round loser. Ikke? Det skal det da altid stå på sådan nogle. Det skal da også stå på en PlayStation 4. Der skal det stå round loser for at vinde. Så siger vi alle sammen bare, yay, round loser. Mener du bare ikke, at min far eller min mor kommer bare ind i døren, og så siger, du skal i bad. Jeg filmer lige. Hvad siger du? Back to Java. Woohoo! Oh, jeg blokker lige for Jansen. Jeg tror faktisk godt, at jeg kan finde på at filme på PlayStation 4, hvis jeg lige kan finde nu af det. Ja, der er heldigvis en tæt på. Ikke nogen lille i nærheden. Det er godt. Ja, det lyder lidt ligesom Boros. Altså, I kender godt Franklin. Det gør I sikkert alle sammen, altså dem, som der spiller guitar. Han er sådan en. Han hader de der, den band. I hvert fald meget. Det bliver en 12 minutter video. Så vi har lige 4 minutter tilbage. Det er dejligt. 4 minutter mere. Jeg tror vist, at I alle sammen har set Patricks video med, hvad der hedder, med ny opdatering i GTA. Og 10 seconds. Det er bonus, ikke? 10 seconds. Jeg skal vist ind i den her hurtige vågne ark. Jeg kunne se på minimappet, at der var nogen som jer. Er det ikke bare sjovt, at... Vi er kun 3 tilbage. Jeg håber, at du gør noget. Nej. Jeg håber ikke, at I gør noget med. Lad jeres telefon. Eller et eller andet.
dårligt. En anden, som I passer godt på. Jeg håber ikke, en af jer bliver ramt af sådan noget, så at I kan dø. Jeg håber ikke nogen. Det var det. Åh, de går da også bare bananas på mig. Eller amok. Kan jeg ikke nok til Tropolis? Ja. Jeg så den i dag. Og hvis at I har set, I ved godt, at dyrene, de går jo amok. Altså, det er anden gang, at jeg har set den. Ej, der er faktisk flere end det. Hvorfor har I ikke fortalt mig det? Drik den. Ej, sæt bok. Jeg skal lige... Okay, sæt et bok. Nu håber jeg ikke, at den bliver bare headshotet, når nogen af det kommer derind på. Jeg er slet ikke hvor at sætte tæt på. Oh. Ja, du er også altid der på, så dør du. Se ham der. Ham der. Han dræber dig bare. Okay, jeg troede min far han tog min slet ikke. Han stod bare i kæsen. Ja, jeg siger, ja, han bliver bombarderet, han dør. Ikke? Jo, bagfra. Ej, sæt bok, du. Sæt bok, det er min mand. Ej, det er ikke en rigtig en, det er bare sådan en luftgevær. Nej, ikke sådan en luftgevær, men sådan en, som der bare tager røg ud. Så er noget teater nu. Nå. Det er også enden af videoen nu. Nå. Håber I liker den her video. Og subscriber. Abonner. Og så ser jeg en anden video. Farvel.